Goddag alle sammen. Klokken den er cirka 20:07 lige nu. Og jeg skal lige op og træne nu. Faste træning. Kun rygtræning. Forholdsvis lang dag foran os. Bagefter er det hurtigt hjem, bad. Og så skal jeg ind til København. Og skal jeg have et photoshoot over at tage produktet til min t-shirt sammen med Jan Tron. Findes. Link til ham i beskrivelsen. Når jeg så kommer hjem, så skal jeg op og arbejde fra 16-20. Hvorefter skal jeg op og træne bagskulder og biceps og de andre sådan accessory muskelgrupper som underarm, nakke, læg eller mave. Så det bliver min dag i dag. Det bliver ikke så meget tid hjemme, men det er så dejligt noget at lave, som jeg ikke går kedeligt. Så nu skal vi op og træne, og jeg er meget træt, men jeg har sådan en base, en gul monster, Ultra Citron hedder den, og den er god. Så er vi hjemme igen fra træningen. Ikke verdens hurtigste træning, ikke verdens mest intense træning. Dog så den kun af supersets og nogle dropset i supersettene. Men det var ikke sådan verdens mest fokuseret træning. Jeg må også sige, jeg havde ikke så meget energi her til morgen. Jeg har ikke fået noget at spise. Og så sov jeg egentlig generelt rigtig elendigt i nat. Hvilket bare gjorde, at jeg ikke havde motivation til at træne super hårdt. Dog blev træningen over, end jeg regnede med, hvilket er så dejligt. Nu skal vi lave noget morgenmad. Jeg regner med at lave nogle æg, noget røræg, noget bacon, nogle cocktailpølser og så noget toast. Så en eller anden form for mini English breakfast. For det har jeg spist det sidste par dage, som er faktisk helt vildt godt. Og hvis jeg også laver nogle bønner, som jeg også har, så bliver det faktisk et godt måltid i forhold til makro også. Så skal jeg også bare lige hurtigt bad, og så er det bare afsted her klokken 9:30. Hvor vi skal, som sagt, ind og møde Jan og have vores photoshoot. Så er der dømt morgenmad. Jeg kan lide det. Goddag alle sammen. Nu står vi her på byggestationen. Klokken er 65 over lige nu, og toget kommer her om en 5 minutter. Så tager vi til Nørreport, og så er metroen videre til Christianshavn, hvor Jens tager pick-up motherfucker op.
Og så kører vi videre til de forskellige locations. Og skal tage nogle bøder. Jeg har en masse ting i min rygsæk her. Der er nogle sko, der er nogle outfits. Noget mad med frokost og noget kød og bønner. Som jeg mere prøver i går. Forhåbentlig bliver der nogle dejlige bødler, jeg kan bruge til min hjemmeside. Som produktbødler til mine t-shirts. Som forhåbentlig kommer op til salg inden for den næste måned. Hvis jeg kan, så er det inden 1. oktober. Men inden for de næste 4 uger vil jeg meget gerne have, at de er op til salg og at hjemmesiden er opkørt. Til at starte med, ja. Før jeg havde min hjemmeside op. Før? Ja. Okay. Og der fik jeg sådan, fik jeg 7 kunder eller sådan noget lige pludselig. Jeg synes, det er klienter. Jens, som den gode fyr han er, går lige ud og hjælper det ældre ægtepar med parkeringsautomaten. Det var sgu nok ikke så svært. Vi holder lige her, ikke super langt fra den sorte diamant. Hvor vi skal tage nogle bødler. Vi så bare ikke lige sådan noget sted at holde. Så nu holder vi lige her et eller andet sted. Det ser meget vigtigt ud. Rianne kommer tilbage nu. Jeg tror han har spurgt om et gæstekort. Men vi har været ude at skyde ved den blå planet. Og det bliver nogle rigtig fint. Man kan ikke komme ind med nogen halvdelen sikkerhedskort. Man er til at finde alle de bedste steder. Så er man nødt til at tjek det. Vi tænker at få et billede herfra. Lige der. Så vi ordner at det er med. Flotte. Flotte diamant. Skal tage produktbilleder sådan her. Yes. Det bliver faktisk være pisse fedt. KFG. KGF. KFG. Godt læst. Jeg var faktisk lige der jeg fik dem, var jeg bange for, at jeg skrev forkert. Kjeld Fællestor. Jeg læste forkert. Nej, jeg havde skrevet sådan noget. Uden D i Kjeld. Altså. Dem skal jeg faktisk lige sende mig, og ellers regner jeg med at sidde og arbejde på den senere i aften. Og så er det faktisk en af de sidste steps i forhold til at få min hjemmeside klar. Det var sådan lidt det, jeg har ventet på at komme, man kan sige, at få mig selv til at gøre. Det der med at få taget bedlerne, så faktisk kunne smide mig med hjemmesiden og have noget, så I faktisk kan se t-shirten. Så det har sgu været en dejlig dag indtil videre, og den skal nok blive ind og dejlig. Jeg har haft en lille smule travlt, siden jeg kom hjem, fordi jeg skulle gøre mig klar af hvad. Og jeg er travlt. Så nu tager jeg på arbejde. Jeg regner ikke med at tage kameraet med, men vi skal nå hjem bagefter det og pakket, og så skal vi bare direkte op og træne. Jeg er træt i dag. Jeg er træt lige nu, men det skal bare også overstå. Så altid vær smilende, vær positiv. Se det positive tingene. Ikke altid se på det negative. Det. For det kan altid blive godt, for ting er lige præcis, hvad man gør dem til. Så hvis I gør tingene til noget, der er positivt, så vil de ofte også blive positiv. Min bedste ven lige det her øjeblik er ham her. Det er den nye monster. Så det er den jeg har smagt flere gange over i Sverige. Men du er kommet til Danmark. Kvickly om 10%, jeg faktisk har sådan en tilbud til en. Og det får bare min økonomi til at gå mere i vasken, end den allerede er. Så køber jeg det for mig endnu. Den her, den skal vi have drukket sådan her. Skal vi op og træne noget biceps, noget læg og noget mave. Eller noget læg og noget nak. Der skal også med Lukas op. Jeg har også op. Det skal nok blive hyggeligt. Jeg skal nok ikke filme dem, når de laver nogle dumme ting. Det bliver altså godt. Ses. Så er vi sgu klar. Vi lånte lige en med lillebrors blå regnponcho. Den er altså fin, når det regner. Men vi er der næsten. Jeg er meget sulten lige nu. Jeg spiste morgenmad, og så spiste jeg en 300 gram kød og bønner. Så drak jeg en fitness og protein shake, de der små med chokolade. Der er heller ikke så meget i. Og det er det. Og klokken den er lidt i 9. Vi skal op og træne for anden gang. Og når jeg kommer hjem, så skal jeg have så utrolig mange kalorier i mig. Så kan jeg stå ikke, så jeg kan godt få skillingen, så kan jeg få ikke. Men jeg skal i hvert fald rigtig meget mad. Masse kød og bønner. Så
tortilla chips, creme fraiche, så drikker en lille kakao, og hvis jeg har fundet noget dessert, så vil jeg også gerne kunne indtage det. Jeg vil forhåbentlig gerne over min glorie, og forhåbentlig godt ramme i protein, for ellers så ja, så det bare spild af tid. Du kan sgu da ikke så godt, det der. Hvornår var du sidst op at træne? Køler? Jeg står bare med det. Okay. Men der er ikke nogen, der kommer til at tro dig med det. Har du smag? Har du smagt den her nu? Nej. Nej. Taste test. Kraft den her. Er den ikke vanvittig? 6 ud af 10. Du får 6 med 10 år, ikke? Jeg vil gøre det forover her. Op, kom nu! Ja, tak. Gå der sammen. Sidder lige her og laver nogle læg. Bare siddende. Hvad hedder det? Siddende calf raises. Bagefter det laver tre sæt af. Et dropsæt af det. Hvor jeg så efter vil gå videre til den her leg press. Sådan en, man kan sige, ikke plate loaded, men sådan en med de der ting, man sætter ind i. Så vil jeg lave tre sæt af det. Rigtig, rigtig high rep, så det virkelig brænder igennem på den også. Så to øvelser til læg og i alt. 6 sæt, hvor 3 af dem er dropsæt. Det er sådan pænt til, hvad jeg gør til min læge. De to øvelser er nok det, jeg fokuserer allermest på. Nok mest den i leg pressen. Og så gør jeg det hver anden dag. Det er som der er nogen for. Men det er sådan det, jeg har gjort de sidste mange uger, for at virkelig få min læge til at vokse, og det har virkelig hjulpet. Og samtidig med at køre med den rigtige form, og faktisk bruge sin læge og ikke sine akillessener. 3 sekunders pause i bunden af hvert rep er rigtig vigtigt, når I laver læg. Det gør I faktisk, bruger jeres læg og ikke jeres akillessener. Jeg har lavet det i en tidligere video, men nu kan I lige se, hvordan mit tæt ser ud. Så kan I eventuelt prøve det, hvis I har lyst.